Skål! Lad Schweiderlin jeg tynd. Den fest var soligen. Nu synger en lille og en svag melodi. Jeg kan slet ikke lade være. Hey, nej, hey, ho, Carsten, herover plads. Da-da, da-da-da-da. Jeg var en smule vild, for jeg skulle til en fest. Da-da-da. Lad det ligge, lad det ligge, lad det ligge. Det kan du altid ordne. Heller en god trekant i en ond cirkel. Ja. 1, 2, nu. Han spurgte, om hun vil danse, det vil hun gerne. På min gravsten, der skal der stå, jeg ligger under misteltiden. Hvad skal du lov, hvad skal stå, der hopper under en svag håndglemte tog.